Goddag og velkommen til programmet Lyd som stofmisbruger. Vi vil gerne lave et lille interview med Birhat Ali, som vi har nogle spørgsmål til. Ja, goddag. Goddag, jeg er stolt over at være i studiet i dag. Jeg vil takke, fordi jeg må komme og være med her i aften. Det var godt, du kunne komme, Birhat. Ja, så det er dejligt at være med. Fortælle det danske seertal, hvordan man har det som stofmisbruger. Man har det super fedt, når man er sammen med sine stofvenner og har taget stofferne. Jo. Det er noget, der kører, det er noget, der vil noget, jo ikke? Og så det, man elsker hinanden, man bliver ikke uvenner med hinanden, jo. Man bliver ikke aggressiv. Det er det fællesskab, man har sammen, jo. Det er fantastisk at tage den sprøjte, jo. Bare prop ned. Okay, Birhat, til et andet spørgsmål. Ja, du siger bare til. Går du med de personer, som indtager stoffer, når du selv er clean? Jamen, det er et godt spørgsmål, jo, og jeg er glad for, at jeg kan være, så jeg kan besvare det for dig, jo. Og ja, til Danmark, jo. Jamen, nu tager jeg jo selv stoffer, og ja, jeg har prøvet at stoppe nogle gange, men det kan man ikke, fordi du er sammen med nogle venner, de tager stoffer, de tager de lange baner, jo, og du får lyst til det, jo, du får simpelthen lyst til at bare... Hvad laver du så i din fritid, Birhat? Jamen, hvad laver min fritid? Det er sådan forskelligt jo, når vi sidder normalt oppe på Brøndshøj Torv, sammen med gutterne, tager lidt, for det meste, så tager vi en sprøjte, alting gut, der er lidt venlige og tage lidt med, så vi kan hygge os lidt. Men ellers, ja, så er det skolen, vennerne, Brøndshøj Torv jo, vi er meget deroppe jo. Du kan sagtens komme over og besøge os en dag, og så kan vi finde ud af noget. Hvordan har du det så i skolen, når du indtager stoffer? Jamen, jeg har det super. Hvordan skal jeg fortælle dig det? Det går ikke så godt. Jeg er ikke god i skolen, du mister. Det går jeg ikke, altså. Jeg kan ikke finde noget nu i skolen, så det er derfor, jeg kommer over til stofferne. Fordi jeg føler mig sådan, jeg får selvtillid. Jeg får den opmærksomhed, jeg skal have, og ja, gutterne kan lide mig, hvordan jeg er. Og så ja, det går ikke godt i skolen, og så er det forskelligt, hvad jeg tager. Nogle gange så er det bare en sprøjte, du, og andre gange så er det banerne. Måske lidt hash, men det har ikke så meget med det her at gøre, jo. Og så ja. Afgør hårdheden af stoffet, hvor sej man er? Jamen, det er et godt spørgsmål at komme med, og nu får du en begrundelse af det. Jeg synes bestemt ikke, man er sej. Det er man ikke. Jeg tager stofferne, fordi jeg synes, det er dejligt at få den fornemmelse af det. Den energi, den ekstra energi, man får. Og så ja, jeg kan sagtens være sammen med 5 andre, der drikker, mens jeg tager stoffer. Det er ikke noget problem. Hyggen, vi gør det for hyggens skyld. Gutterne, det er det, der rykker jo. Det er det. Hjælper I så hinanden, eller griner I hinanden, når en har indtaget for meget stoffer og har fået det dårligt? Nej, men ja, det er et godt spørgsmål at starte med at sige, men jeg hjælper alle. Især når du stoffer. Du får den venlighed i dig. Du vil hjælpe personen. Du vil gøre det bedste for ham, jo. Og nej, man griner bare ikke, hvis din ven har taget for meget, eller har det dårligt. Det gør man bare ikke. Den situation har jeg været ude i nogle gange, hvor en veninde har fået for meget. Og ved du hvad? Jeg hjælper personen, du. Det gør jeg. Fordi så får han den tryghed, han kan stole på mig, at han kan snakke med mig, jo. Og det er derfor, vi hjælper hinanden. Vi som brødre, du. Det er vi. Og det kan jeg sige, vi er. Det skal man. Vi hjælper hinanden. Jeg hjælper alle, der får det dårligt. Jeg kan simpelthen ikke. Det kan jeg bare ikke. Dels I så om stofferne, eller er det ens eget problem, når en af dine venner ikke har penge eller noget? Jamen nu er du over i den venlige gruppe af vennerne jo. Ja, men altså, min vennekreds, der deler vi alt. Alt, hvad der kan deles, så deler vi. Hvis jeg har 1 gram på mig, 1 gram, så deler jeg det altid. Fordi, hvis jeg tager det jo, så synes jeg, det er synd for ham, at han ikke har en samme oplevelse, som jeg har. Og det er derfor, vi deler den. Vi stoler på hinanden. Når min ven har, så deler han med mig. Når jeg har, så deler jeg med ham. Men til gengæld, ja, men så ja, det er det. Vi deler det. Det er den bedste løsning, jo. Det er det simpelthen. Så ja, men det er det faktisk, ja. Ja, Birhat. Tak for interviewet. Det var så lidt, du. Det har været en glæde at være med i aften. Til det danske seertal. Tak fordi I kiggede med, jo. Det har været en fornøjelse at fortælle om mit liv som misbruger og gutter. I skal ikke prøve det. Det skal I simpelthen ikke.
Det var godt, du kom. Ja. Og til alle jer andre, se med på programmet onsdag kl. 20 på TV3+.